her taxi til den anden ende nu, og vi er klar til motorprøve. Ja. Så skal vi have bremsen trukket igen. Knap den op, og så tryk på pedalerne i toppen. 3 gange. Ja, godt. Og hvad står der så mere? Skal jeg lige kan læse det også. Nu tjekker vi lige, at temperaturen er kommet lidt op. Og cylindertemperaturen er kommet op, olietrykken er faldet, så det ser rigtigt ud. Ja. Så skal vi have lavet magnettjek. Omdrejninger op til 1600. Så sætter du gassen derop til 1600. Ja. Så tager du nøglen og drejer den over, så du slukker den ene kreds. En tak. Så kigger vi. Den falder lidt. Så tager du en mere off. Ja, det er jo det samme. Og så 2 på igen. Og helt over. Ja, det er fint. Så tager vi den væk. Godt. Det vi gør her, det er, når vi har 4-cylindret motor med 8 tændrør, der er 2 tændingskredse. Den ene bliver styret strømforsyning fra generatoren, den anden fra batteriet. De kan begge to håndtere tændrørene til motoren. Så hvis vi flyver en tur deroppe, og generatoren den går i stykker, så kommer der en lampe her, der lyser. Så har vi en halv time, vi kan flyve til at finde en sikker landingsplads. En halv time. Så går motoren ud. Så ved du, når den tænder, så har du en halv time eller 20 minutter, alt efter hvor god batteriet er. Så find et sted at lande. Ja. Godt. Videre, der står der mere. Og forvarmertjek, den springer vi over. Så har vi 3 gange propeltjek. Der skal vi have 2000 omdrejninger på, så sæt gassen op til 2000 nu. Ja. Så har du fat i den her. Trækker du den lige så stille lidt tilbage. Ja, frem igen. Tilbage igen. Ja. Så på ned. Ja. Yes. Super. Det er pitsen på propellen. Ja. Den Det svarer lidt til, når du kører i din bil, at du sætter den i høj gear. I høj gear, der er rigtigt. Ja. Ja. Og nu starter vi i første gear. Super. Ja. Men den er jo trinløs. Ja. Så når den er sådan, så er det tomomgang, ikke også? Den står sådan her nu. Ja, men jeg mener, når det er sådan, så er det tomomgang. Men når det jo drejer en lille smule, så trækker den. Ja, så trækker den mere. Du kan ligesom forestille dig, den skærer skiver i luften. Ja, det er rigtigt. Og så stiller du på den, så skærer den tykkere skiver i luften. Okay. Og tykkere skiver, jo mere du trækker i. Trækker, ja. Ja. Okay. Super godt. Ja. Og så er vi klar nu, ikke også? Næsten. Ja. Radioen, den er tjek, ikke? Ja, transponderen skal på altitude, og det står også her, hvis du bare følger tjeklisten videre. Ja. Så siger vi her, hvad står der der? Benzinpumpe on. Benzinpumpe on. Den tænder du så. Den der, ikke? Ja, on. Ja. Forvarmer off. Den er off. Den der, ja. Ja. Hvad står der der? Vindretning og styrke. Ja. Overvejelse om afbrudt start. Vindretning. Kig over på vindmøllerne. Ja. Vi har næsten vinden lige ind i næsen. Ja. Så det er bare at holde kursen ned ad banen. Ja. Super. Ja. Og så bare lige ud, ja. Ja, og så bare lige ud. Ja. Og hvis vi får en afbrudt start, så kommer det an på, hvad højde. Vi har så svag en vind, at vi kan godt tillade os at vende om og lade den modsat i dag. Nå, okay. Så det skal vi lige tænke over. Det kan vi godt, fordi vinden er så svag. Ja, ja. Og hvis vi er for lav og langt ude, så må vi finde en mark at lande på. Okay. Ja. Okay. Det er super. Og hvad er det mere her? Trim er sat til start. Det her skal du lige gøre så. Den skal stå op i midten cirka. Den skal være her i midten også. Ja. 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 Næste. Så vi har det der indflyvning start dagen. Ja, er der
vil sige, vi sætter gas på, vi kører hen ad banen, Ja. så begynder den at flyve, når den kommer dertil. Ja. Så skal du sørge for, at den bliver nede ved banen, Okay. max op i 2 meters højde. Okay. Så du skal trykke den frem, den skal blive nede ved banen, indtil vi er oppe på den blå streg. Ja, okay. Så vi trækker en lille smule, og så beholder vi. Jeg tænker bare, at du skal lade den være neutral. Den stiger selv. Okay, den vil se selv. Ja. Okay. Og når så den gør det, så skal du bare være klar til at holde den nede. Ja. Du skal holde den nede ved banen, indtil den flyver 110. 110, okay. Så må vi begynde at climb. Okay, på Ja. den måde, ja. Okay. Hvad står der så? Så står der 500 fod above ground level. Så når vi er 500 fod plus 2, Ja. det er 700 fod, Ja. så må vi, hvad står der der? Reducere gas. Reducere gas. Så skal vi bare, men vi sætter ikke gassen så meget. Ja. Vi sætter den kun dertil, Super. når vi starter, for at spare på motoren lidt og skåne den lidt. Okay. Vi kan godt sætte den dertil, hvis vi er på en våd, tung bane. Ja, ja. Det er ikke nødvendigt. Ja, okay. Så, og så slukker vi brændstofpumpen, når vi er i 700 fod. Okay. Ja. Super. Og så benzin, det skal være off, og så Ja. 1000 1000 fod above ground level. Ja. Ja, Okay, det er det 100... hvad står der der? Kilometer. 160 km i timen. Ja. Ja. Og så kan vi, når vi har farten på, så kan vi, reducere til 26. Ja. Og så kan vi give den her, så den går til 1900. Og det er det, der står hernede i bunden. Med powersætning 45%. 26 på den der, Ja. og 1900 på den der. Ja, okay. Yes. Godt. Jeg slukker den her nu. Okay, nå.